Hej. Ja, vi laver en part 2 på den tidligere challenge. Og det var bambus og en meget mild sennep. Nu laver vi agurksalat og dressing. Og fordi jeg godt kan lide det, skal jeg åbenbart have mere på. Var det bare det, drenge? Ja. Laver vi en straf på den her? Nej. Han skal drikke agurkevand. Det kan jeg sagtens. Kan jeg satan ikke. Straffen er, den der sidst sluger, eller den der først spiller ud, han skal Man kan ikke sige drikke en smule agurkevand. Ja. Vi er ked af, at I ikke kan se os, men der er sgu ikke noget at gøre. Vi Vi beklager. ved ikke godt have shit indenfor. Klar? Ja. 3, 2, Nu. jeg er færdig. Færdig. Tykker skulle det stadigvæk. Så jeg har noget af kæberne. Hvad siger du? Du skal tage den. Skal jeg tage den? Mm-hmm. Han er stadigvæk noget i, men okay. Og med magen. Må vi være her? Hvad? Må vi være her? Kom da ikke. Agurksalat. Unfair, men jeg gør det. Så tager hun det dressing, du selv har spildt. Det kommer til at blive klamt. Mere. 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 Fuck ja. Jeg skal ikke der drikker fucking agurkevand. Jeg kan godt gøre det, hvis der. Ja. Det var sgu det. Jeg er allerede ved at kan stoppe nu. Ja. Vi ses. Vi ses.